jer, og velkommen til denne her video. Vi har i dag lørdag den 22. juni, og der er nu kun 24 dage, til jeg har termin med lillesøster. Men faktisk så er det sådan, at jeg på tirsdag går ind i uge 38 af graviditeten, og der anser man egentlig graviditeten for at være fuldborn. Så det betyder egentlig bare, at hvis hun finder på at melde sin ankomst allerede på tirsdag, ja, så er hun altså stadigvæk født inden for termin. Så det er lidt vildt at tænke på. Og det betyder selvfølgelig også, at jeg skal til at have styr på nogle af de sidste forberedelser, inden lillesøster hun kommer til verden. Og det er derfor også det, som den her video den kommer til at handle om. Jeg har især to sådan ret vigtige ting, jeg gerne vil have styr på nu. Og det er, at jeg gerne vil have gjort puslepladsen klar, og jeg vil have pakket hospitalstasken. Fordi hun jo som sagt nu snart kan finde på at melde sin ankomst når som helst. Så det er egentlig det, der er planen med den her video. Som det første kunne jeg egentlig godt tænke mig at få sat noget tøj over, og det har jeg faktisk udskudt i en periode, fordi jeg gerne ville vise jer nogle af tingene. Og det var egentlig meningen, at jeg ville gøre det sådan lidt løbende her igennem graviditeten, men fordi jeg jo har været så presset og har haft det rigtig dårligt, både fysisk og mentalt, så har der bare ikke været overskud og tid til at få filmet de her videoer. Så det har altså håbet sig en del op, så nu har jeg egentlig bare lige forsøgt at dele det lidt op i nogle størrelser, og så tænkte jeg, at jeg ville gennemgå dem sådan lidt hurtigt, bare så I lige kan få dem at se. Og det her, det er altså alt det sådan nye tøj, jeg har købt igennem graviditeten. Jeg har jo også en del tøj fra dengang Ellie hun var lille, og så har jeg også købt lidt forskelligt i genbrug løbende. Og alt det, det har jeg altså fået vasket, så det ligger hernede sorteret i størrelser. Her har vi for eksempel størrelse 50, størrelse 56, så har vi størrelse 62 hernede og størrelse 68 nederst. Så jeg har altså allerede vasket en del af tøjet, men jeg mangler stadigvæk lige alt det nye herovre. Meget af det er købt inde på Luxus Babies hjemmeside. Så er der også noget fra Baby Sam, og der er noget fra Name It, og en lille smule fra Ønskebørn. Hvis vi starter med, hvad jeg har købt i størrelse 50, så er der ikke så meget, fordi det er jo ikke en størrelse, som lillesøster kommer til at kunne passe i særlig lang tid. Og her har jeg altså fundet det sødeste sæt fra Copenhagen Colors, som også er lavet i det blødeste stof. Og så har det her mega fine Tivoli-print på. Det er seriøst så blødt og lækkert, det her. Og faktisk så er det det første, jeg nogensinde har købt af tøj fra det mærke, der hedder Copenhagen Colors. Men jeg er 100% imponeret over kvaliteten. Det virker så lækkert. Og så har jeg altså købt en lille heldragt fra Joha i organisk bomuld. Og så har det sådan en sart lyserød farve her. Og planen med denne her er faktisk, at lillesøster skal have den her på vej hjem fra sygehuset, sammen med denne her fine lille hue, som jeg også har købt fra Joha. Og den har altså sådan en fin lille blonde kant herude. Nå, så kan vi gå videre til bunken med tøj i størrelse 56. Og der er altså lige lidt mere, end der var i den anden bunke. Og der har jeg altså købt den her fine, fine natdragt fra Fixoni. Med det sødeste dyreprint på. Jeg er så forelsket i det her print, men det kommer I også til at se, fordi jeg har købt mere af det i andre størrelser også. Så har jeg også købt et sæt med en body og et par leggings fra mærket, der hedder Hoodly Hood. Og som I kan se, så har bodyen den her søde lille blonde kant. Og så har den også sådan lidt flæse detalje ved ærmerne. Så har vi allerede noget mere her med det print fra Fixoni, som jeg viste jer lige før. Her er det bare et par leggings, og så har det den her søde flæsekant hele vejen rundt. Og så fra Weed har jeg købt denne her lyserøde langærmede body. Jeg var så vild med Weeds bodyer til Ellie, så dem har jeg også købt en del af i genbrug, når jeg har fundet dem til gode priser. Men ja, her har jeg altså også lige købt en helt ny en, og jeg elsker simpelthen bare kvaliteten af de her bodies. Så er der en body her fra Name It, og den har lige fået et eller andet på, så kan jeg se. Jeg håber, at det går af i vask. Men det er denne her lyserøde body med sådan en sød lille blonde kant her rundt for oven. Så har vi et par leggings her fra Lille Atelier med det sødeste lille blomsterprint på. Og til den har jeg egentlig købt denne her lille fine skjorte fra Name It, som er med den her søde flæsekant og knapper her foran. Jeg synes simpelthen bare, at det her sæt det kunne være så cute sammen. Og så har vi et sæt fra Lille Atelier med en kortærmet body, der har sådan en fin flæsekant her for oven og et fint blomsterprint. Og dertil matchende leggings. Og det sidste der er her, det er et sæt fra Name It, som også består af en kortærmet body med en sød lille flæse blondekant for oven. Og bukserne her, de har også sådan en sød flæsekant hele vejen rundt. Åh, jeg kan mærke, at jeg skal lige skifte stilling med mine ben her.
Nu har jeg lige sat mig lidt anderledes, men jeg håber, det fungerer fint med kameraet og lyset her. Nu kan vi gå videre til næste størrelse, som er størrelse 62, og der kan I se, der er gået en lille smule amok. Og jeg ved faktisk ikke, om jeg har vist noget af det til jer før, fordi at jeg ved, at det her det købte jeg helt tilbage i starten af graviditeten. Men jeg kan da lige hurtigt vise jer det. Der er nemlig det her fine sæt fra Lille Atelier med en langærmet body og det her fine hjerteprint på. Og et par leggings til. Og der har Ellie faktisk et matchende sæt til, sådan så at hende og lillesøster, de kan komme til at matche. Og så er der et sæt her fra Pomp Deluxe, som består af denne her søde lille lyserøde body. Og et par ripped leggings til. Så har jeg de her mega fine shorts fra Name It, også i lyserød. Og som I måske kan se, så har de sådan et fint broderet blomstermønster på. Og så har vi her en kortærmet body fra Host & Claire. Og så har jeg altså også købt noget mere fra Copenhagen Colors med det søde Tivoli-print på, som jeg viste jer før. Det her det er så bare sådan en sød lille romper. Så er der denne her mega fine cardigan fra Name It med Marie Høner på. Er den ikke bare for nuttet? Altså, jeg kan ikke komme over, hvor nuttet sådan noget babytøj det skal være. Det er jo helt umuligt at ikke ende med at købe alt for meget. Så er der et par bodyer her fra Host & Claire, som egentlig er magen til hinanden, bare i forskellige farver. Der er en hvid her og en lyserød. Og faktisk til denne her har jeg købt et par leggings fra Weed, der matcher mega godt i farven. Det er dem her fine leggings med blomsterprint på. Og ja, som I kan se, så passer det bare super godt med farverne på næsehornet. Jeg synes bare, det her sæt, det er super cute. Så er der en mega lækker heldragt her i merino-uld fra Bee Kids. Og så til sidst her, der har vi to par bukser. Det ene, det er et par leggings fra Muesli i sådan en lys lilla farve. Og det andet, det er sådan et par løse, sådan lidt cowboy-agtige bukser med blomsterprint på fra et mærke, der hedder Minimo. Det er faktisk ikke et mærke, jeg har kendskab til fra tidligere, men jeg synes bare, at de her, de er super cute. Så kommer vi til størrelse 68, og der har jeg bare lige en lille stak her. Det er primært nogle natdragter. Der er blandt andet denne her fra Fixoni i lyserød, med sådan en fin flæsekant her hele vejen ned. Og så har den altså knaplukning hele vejen ned. Faktisk så er natdragter med lynlås den allerbedste løsning, fordi det er super nemt, og man ikke skal stå og knappe alle de her knapper, men ja, den var jo bare super cute, og jeg havde faktisk lidt besvær med at finde nogen med lynlås, så ja, derfor har jeg lige købt et par stykker med knaplukning i stedet for. Jeg har nemlig også købt den, som jeg viste jer før, som jeg også har købt i størrelse 56, med det søde dyreprint på, og i det helt samme print har jeg altså også købt de her leggings, som jeg også havde købt i størrelse 56, og den dertil matchende body. Så har jeg købt lidt i størrelse 74, og der er altså bare lige en enkelt kortærmet body her fra Weed. Og et par leggings, der matcher til med sådan et sødt blomsterprint på her. Og så det allersidste stykke tøj her, det er en mega fin sommerkjole fra det mærke, der hedder Liberty. Og den har jeg altså købt i størrelse 80, fordi det jo er meningen, at lille søster skal kunne passe den til næste sommer. Prøv nu lige at se, hvor fint det her blomsterprint det er. Men det var simpelthen alt tøjet. Det, der ligger tilbage herovre, det er egentlig bare en hel masse accessories. Og der er blandt andet nogle strømpebukser. Der er nogle fra Lille Atelier og nogle fra MP Kids. Så er der nogle forskellige strømper her fra H&M. Og de her, de er bare så cute med sådan en lille tyldkant. Og dem her, de har sådan en sløjfe og en lille blondekant. Så har jeg købt et par små vanter fra Racing Kids. Prøv nu lige at se, hvor cute de her de er med den lille sløjfe på. Og også fra Racing Kids har jeg købt huer i tre forskellige størrelser. Det her det er størrelse nyfødt, og det her det er størrelse 56. Og så har vi den her, som er størrelse 62. Så der er lige lidt i forskellige størrelser her. Og så har jeg købt denne her lille sommerhat fra Name It i størrelse nyfødt. Her var der lige lidt flere strømper. Det er fra Lille Atelier her, og nogen fra MP. Og de har altså begge to sådan en fin lille blondekant. Jeg synes bare, det er så nuttet med de her blondekanter på strømperne til sådan nogle små piger. Den her, den tror jeg faktisk, jeg har vist jer i en anden vlog, men det er fra H&M, og det er nogle af de her små pandebånd. Og det sidste her, det er simpelthen den blødeste og sødeste elefanthue fra Micheline. Men helt ærligt, den kan jeg da slet ikke stå for. Og den har jeg så købt i størrelse 62 til 68, sådan så lille søster kan passe denne her til efteråret. Så kom vi simpelthen igennem det hele,
Og nu tror jeg, at jeg vil i gang med at få klippet nogle mærker af alt det her tøj og få det sorteret, sådan så at jeg kan få det i vaskemaskinen. En hel masse prismærker senere. Det tog faktisk lidt længere tid, end jeg lige havde regnet med. Og nu tænker jeg derfor bare, at jeg vil få den første vask sat over. Jeg vaskede faktisk også lige et par enkelte baby items i går aftes, som jeg lige vil vise jer. Fordi jeg har blandt andet fundet denne her mega fine Bambi-jakke i genbrug. Og jeg er så vild med denne her. Det er en størrelse 74, så lille søster skulle gerne kunne passe den her til foråret, hvilket jo passer helt perfekt. Og så har jeg altså også vasket denne her lille hæklede trøje, som jeg selv har hæklet. Og jeg er faktisk ganske fint tilfreds med resultatet. Jeg har faktisk også hæklet en anden trøje til lille søster, som jeg lige kan vise jer. Det er faktisk den samme model, bare med korte ærmer, nemlig denne her i lyserød. Er den ikke bare cute? Denne her, den er så bare en størrelse mindre end den, jeg viste jer lige før. Og så lige i forhold til det med Bambi, så er det faktisk lidt sjovt, fordi den her graviditet, der er det bare som om, jeg har en eller anden obsession med Bambi-print. Jeg har fundet en masse forskelligt i genbrug med Bambi, og jeg har også købt lidt nyt. Og faktisk så lykkedes det mig at finde endnu mere med Bambi, da jeg var afsted i genbrug den anden dag. Jeg var nemlig en tur forbi børneloppen, og der fandt jeg blandt andet de her fine bodies. Der er denne her langærmede body, så er der den her kortærmede, og så fandt jeg altså også det her sweatshirt med Bambi print. Prøv lige, hvor cute er det her ikke lige? Man kan altså bare finde så meget fint i genbrug. Jeg fandt også noget termotøj fra Weed til nogle rigtig gode priser, og sådan lidt andet forskelligt. Generelt så har jeg bare været mega glad for at handle i genbrug i denne her graviditet, men ja, som I jo nok kan se, så har jeg jo altså også købt en del nyt. Jeg er lige skiftet over i en anden kjole, for jeg skulle altså lige filme en reel, hvor jeg skulle have denne her på. Men den viser altså også maven meget tydeligere, så jeg tænkte lige, at jeg ville give jer en lille mave-update. Flytter jeg lige blomsten lidt, så I bedre kan se det. Ja, maven har altså vokset sig pænt stor efterhånden. Den her kjole havde jeg faktisk også på i starten af graviditeten. Og nu er den altså bare blevet kæmpestor i forhold til dengang. Nå, men næste step på dagsordenen, det er, at jeg vil i gang med at få ryddet puslebordet. Vi brugte også den her kommode til at pusle Ellie. Og lige nu der bliver den altså brugt som opbevaring til lidt af hvert. Men planen er jo, at det kun skal være ting til lillesøster, der skal ligge hernede i. Så jeg skal først og fremmest have tømt den. Og som I kan se, så ligger der heroppe altså en hel masse hårpynt og en masse perlekæder, som Ellie har lavet. Og det skal jeg altså lige have fundet et andet sted til. Og så har vi ellers hernede i skufferne, der har Lærke en skuffe. Eller det er vist lidt blandet af Lærkes og Ellies ting. Så har Ellie en hel skuffe for sig selv her med hårgrej. Og så nede i den her, der har vi faktisk stadigvæk en del babygrej, for dengang Ellie var baby. Vi har blandt andet babyalarmerne her, og så har vi en masse vatpinde. Dem bruger Ellie til at rense ører med. Så har jeg en masse ammeindlæg, og vi har en tandbørster og lidt forskelligt af Ellies her. Der er noget plaster, og der er noget astma-medicin og nogle suttekæder og en hel masse stofblæer. Her har vi Ellies toilettasker. Og så hernede i den nederste skuffe, der er der en masse flasker og ja, også en masse andet forskellige ting til baby. Så ja, jeg skal altså lige have det hele ud af den her kommode, og så skal jeg have sorteret i det.
har jeg fået skrubbet en del på kommoden her. Den var ret beskidt, og den er altså også ret medtaget, men den har altså også stået her i mange år. Jeg ved, at de også brugte den til at pusle Lærke, da hun var baby. Så den har altså også gjort det godt i mange år, og man kan altså også godt se det nede i skufferne, at den er slidt. Ja. Men jeg tænker, at det skal nok gå. Jeg synes bare, det er helt vildt rart, at vi nu får en pusleplade på, sådan så vi kommer til at skjule det her grimme mærke. Men nu tror jeg altså heller ikke, at jeg kan få den mere ren, så nu skal jeg simpelthen i gang med at have sorteret noget af alt det, der skal ned i den igen. Og lige nu er der simpelthen kaos herinde på vores spisebord, fordi jeg har placeret alt det, der var i puslekommoden herude. Så ja, det skal jeg jo som sagt have sorteret i. Men først og fremmest, så tænker jeg lige, at jeg vil have noget at spise, fordi jeg er virkelig blevet sulten, og har faktisk ikke fået så meget at spise i løbet af dagen, hvilket er virkelig dumt. Så jeg tænker lige at gå over i fryseren og se, om vi har et eller andet derovre, som jeg kan spise til aftensmad. Jeg er jo faktisk alene hjemme i dag, jeg har egentlig slet ikke fortalt jer hvorfor, men Niels og Ellie, de er altså i sommerhus sammen med min familie, så jeg er helt alene hjemme. Og grunden til, at jeg er det, det er faktisk fordi, at jeg har ligget syg i et par dage, og derfor valgte jeg simpelthen at blive hjemme, da de tog afsted i går. Man kan nok godt stadigvæk høre det lidt på min stemme. Jeg har nemlig haft rigtig ondt i halsen og har hostet helt vildt meget, og simpelthen bare haft sådan en virkelig, virkelig forfærdelig, trykkende hovedpine. Men heldigvis har jeg det meget bedre i dag, så det er skønt, at det går fremad. Og senere i aften kommer Niels og Ellie altså også hjem igen, fordi Niels han skal på arbejde i nat. Det bliver altså bare lige nogle forårsruller, vi havde virkelig ikke andet spændende over i fryseren. Fået spist noget aftensmad og fået hængt lidt tøj op. Og nu er planen så, at jeg vil til at have sorteret i alt det her, som har været ude i puslekommoden. De her to opdelingskasser, dem tænker jeg, at vi skal bruge i de to store skuffer igen. Så ja, jeg skal bare lige have alt ud af, og så vil jeg have det sorteret ordentligt. Og så skal jeg altså også lige have mig et overblik over de forskellige ting, jeg har købt til at pusle og bade lillesøster. For det er jo planen, at det skal ud i puslekommoden. Og der har jeg blandt andet en skuffe her, som er fyldt med lidt forskelligt. Nogle bleer. Der er også nogle efterfødselsbind til mig her. Så er der nogle sutter og nogle stofbleer. Så ja, der er lidt af hvert der. Og så har jeg faktisk også en kasse stående herinde på mit kontor med lidt forskelligt i, som jeg ikke lige har fået helt unboxet endnu. Men der er nemlig også lidt forskellige ting til at pusle og bade, så ja, dem skal jeg altså også have pakket ud. Men først starter jeg lige med at tage alt ud af de her to og gøre dem rent. Faktisk fået sorteret alt mit og pigernes hårpynt og har puttet det ud i en skuffe her. Og det kunne faktisk lige præcis være her. Det er jo også helt åndssvagt, hvor meget vi egentlig har. Men ja, jeg har altså lige fået sorteret det lidt, sådan så det er opdelt i kasser. Derudover så har jeg fået stillet nogle ting klar herude, som lige skal en tur i opvaskemaskinen. Der er en hel masse flasker her, som jeg tænker, vi lige så godt lige kan vaske. Det er jo ikke sikkert, at vi kommer til at bruge dem. Med alle lykkedes det faktisk mega godt at få gang i amningen, så det håber jeg også, det gør med lillesøster. Så derfor så skulle vi selvfølgelig ikke få alt for meget brug for dem her, men jeg tænker, at vi lige så godt lige vaske dem, fordi nu har de ligget der i skuffen i mega lang tid. Så nu er jeg egentlig bare klar til, at jeg kan få begyndt at putte nogle ting i de her kasser.
Og jeg har også købt nogle af de her Aikasa-kasser, som jeg tænker skal være ude i de to øverste skuffer i puslekommoden. Men inden jeg gør det, så vil jeg faktisk lige unboxe den kasse, som jeg viste jer tidligere, hvor der var lidt forskelligt i til pusle og bad. Jeg har købt alle de her ting i forbindelse med, at Matas de kørte noget rabat på 20%. Så ja, der fik jeg altså lige bestilt lidt forskellige ting hjem. Der er blandt andet nogle skumvaskeklude, som vi jo kommer til at bruge til at vaske babynumse med. Så er der et par pakker vådservietter, så vi havde noget lige at starte ud med. Og dem kommer vi helt sikkert også til at bruge en masse af. Så er der en pakke sutter fra Frick. Jeg synes simpelthen bare, at de her de var så mega cute i sådan en fin lyserød farve. Og lige se den der med hjerterne på. Den er jeg helt vild med. Så er der lidt forskellige produkter fra Matas striber. Jeg har blandt andet bestilt en babyolie og en alt i en vask, som man altså både kan bruge til at putte i badkarret, men også til at vaske håret med. Og der er en zinksalve. Så har jeg også lige bestilt en pakke med nogle helt almindelige vaskeklude, altså i stof. Ej, der er en har ude i haven. Nå. Den står bare sådan og stiger. Hello. Ej, hvor er den sød. Nå, men ja, vi kommer jo som sagt til at bruge en masse skumvaskeklude, men jeg tænkte bare, det var rart også lige at have nogle rigtige vaskeklude. Og de her, de er så bare i en sød lyserød farve med lidt mønster i. Jeg ved ikke helt, om kameraet kan fange det. Så har jeg bestilt et par pakker med stofblære fra KamKam Copenhagen. Jeg er så forelsket i det her fine sommerfugleprint. Og hvis I har set den video, hvor jeg viser nogle af de sådan lidt større køb, jeg har gjort, så har I også set, at jeg altså har købt en del andet i det samme print. Så ja, jeg er ret vild med det her fine sommerfugleprint. Og den anden pakke her, det er så det her fine blomsterprint, som jeg også rigtig godt kan lide. Så har jeg også bestilt et badetermometer fra Leewood, som er sådan en bamseformet. Den er ret cute. Den ser altså sådan her ud. Og grunden til, at jeg har købt det, er jo fordi, at det er rigtig rart lige at kunne sikre sig, at badevandet det har den rette temperatur, når lillesøster hun skal i bad. Og det sidste, der ligger nede i pakken her, det er altså en uro fra KamKam Copenhagen. Jeg ved altså ikke helt, hvor den her den skal være henne endnu, men jeg er sikker på, at jeg nok skal finde en plads til den. Men det var altså alt, hvad der var i pakken her. Nu tror jeg også, at vaskemaskinen den blev færdig, så jeg har lige noget mere vasketøj, jeg kan hænge op, inden jeg kan sætte den næste vask over, og så kan jeg altså gå i gang med at få sorteret ting i puslebordet. Jeg slutter simpelthen lige dagen af med at smadre vores sæbedispenser. Men ellers så er jeg faktisk kommet mega langt. Jeg har simpelthen både fået hængt uro op, og så har jeg ellers lige lavet en lille kurv over med lidt forskellige ting i. Stillet nogle stofblære frem. De skal selvfølgelig lige vaskes, inden vi skal tage dem i brug. Men nu har jeg bare lige stillet dem op til pynt. Og så har jeg fået puttet nogle skumvaskekluder, nogle vådservietter hernede i. Og herovre i den anden har jeg puttet blære. Jeg ved ikke helt, om det er sådan, det kommer til at skulle stå endnu, men nu har jeg i hvert fald bare lige gjort sådan. Og så har jeg lige puttet de her små rumdeler ned i skufferne, men jeg har så ikke begyndt at sortere noget i dem endnu. Jeg synes ellers, at jeg har været mega effektiv, og det kan jeg også godt mærke på, at jeg har det mega varmt. Men jeg tror faktisk også bare, at jeg stopper for i dag. Jeg skal selvfølgelig lige have samlet skårene op herude fra badeværelset. Men ellers så tænker jeg simpelthen, at jeg fortsætter med resten i morgen, fordi jeg er ved at være godt træt, både i mit hoved og i mine ben, fordi det er altså trods alt lidt tungt at bære rundt på den her mave efterhånden. Niels han har også lige skrevet, at de kommer hjem nu, så ja, jeg glæder mig til at se dem. I dag har vi søndag, og jeg har ikke lige fået filmet så meget, for jeg har faktisk været
mega træt ovenpå i går, hvor jeg jo fik lavet en hel masse. Men Ellie, hun har altså været på legeaftale om min veninde, mens jeg simpelthen bare fik slappet af herhjemme. Og så har jeg i stedet for brugt eftermiddagen på at få gjort nogle af de ting, jeg gerne ville nå i dag. Jeg har først og fremmest fået gjort autostolen lidt rent. Det er altså ikke den her, hun skal sidde direkte i. Der er en babyindsats til den, som står herover. Den gjorde jeg ren i sidste uge, så den var klar. Men jeg manglede altså at gøre den her ren, og den var ret beskidt, fordi den har Ellie jo siddet i mange gange. Blandt andet så måtte jeg faktisk fiske en hårspænd op helt herindefra, og det var ret bøvlet. Men det lykkedes, og nu er den altså bare tip-top klar. Udover det, så har jeg fået gjort barnevognsstellet rent her. Selve liften, som skal sidde ovenpå, den har vi gjort ren allerede. Så den er egentlig klar, og vi har vasket alt betrækket og sådan noget. Så jeg manglede egentlig bare lige at få gjort stellet rent, og det har jeg altså så gjort i dag. Så nu begynder det virkelig at ligne noget. Jeg mangler bare lige at få lagt en masse vasketøj sammen, og for det skal være løgn, så har jeg også noget vasketøj, der ligger ude i vaskemaskinen, som skal hænges op nu her, for jeg løb nemlig tør for vaskepulver i går, så jeg nåede altså ikke at blive færdig med at vaske alt babytøjet. Så det skal jeg lige have hængt op, men ellers så er det altså det sidste, jeg får gjort i dag, fordi vi skal til Sankt Hans her i aften. Ellie og jeg, vi er alene hjemme lige nu, fordi Niels han lige er oppe og forbereder noget til det. Så ja, jeg tænker egentlig bare lige, at vi skal have et stykke rugbrød, og så går vi op og joiner ham deroppe. Jeg synes, du har lukket døren ind til dit værelse. Hvad så siger du? Jeg kan ikke finde de lilla sko. De lilla sko? Hvor er det, jeg har set dem? De er her! Jeg kunne ikke nå en, men jeg kunne tage skamlen ud igen. Skamlen? Den der skamlen. Wow, jeg skal tage den med. Jeg er i fængsel. Er du i fængsel? Åh oh, nej da. Nå, men skal jeg lukke dig i fængsel igen så? Okay. Hej hej. Har vi tirsdag, og jeg har altså ramt uge 37 plus 0, hvilket betyder, at graviditeten nu er fuldborn. Så ja, hvis lillesøster hun finder på at melde sin ankomst i dag, så er hun altså født til tiden. Og det synes jeg godt nok er lidt vildt at tænke på, men ja, det er altså der, jeg er nødt til nu. Jeg skal derfor også for alvor til at have styr på de allersidste ting. Jeg fik altså ikke lige filmet noget i går, fordi vi skulle afsted til noget studentergilde, og jeg måtte også lige pludselig afsted ind til lægen og få taget nogle blodprøver, fordi at jeg sådan hen over weekenden udviklede nogle symptomer, som jeg gerne lige ville have tjekket med nogle blodprøver. Og det er glad for, at jeg fik gjort, fordi det lader til, at jeg muligvis har noget, der hedder leverbetinget graviditetskløe. Så jeg er faktisk blevet henvist op til svangerambulatoriet, og skal i aften op og have taget nogle flere blodprøver, og så i morgen skal jeg lige forbi og have kørt sådan en CTG, hvor man ligesom lige tjekker til, hvordan baby har det. Så det var altså godt, at jeg lige fik det tjekket. Men ja, det betyder altså også, at jeg ikke lige fik ordnet så meget i går, som jeg havde håbet på. Så det må jeg få gjort i dag i stedet for. Jeg vil dog sige, at jeg er meget, meget træt og ja, plaget af det her graviditetskløe, så jeg har ikke sovet særlig godt i nat. Men det, jeg skal have gjort, det er egentlig, at jeg skal have lagt alt det her vasketøj sammen, og det meste af det er jo altså lillesøsters tøj, og så er der også lige lidt af Ellies og mit eget tøj. Så det skal jeg lige have lagt sammen og have på plads ud i kommoden herude i gangen.
er blevet onsdag den 26. juni, og nu skal jeg altså i gang med at have pakket hospitalstasken. Jeg ville faktisk have gjort det i går, men jeg endte med at være simpelthen så træt, da jeg først kom hjem fra sygehuset, hvor jeg lige var oppe og få taget nogle blodprøver. Så ja, jeg fik det altså ikke gjort i går, men nu skal jeg altså have det gjort, og jeg har simpelthen fundet det hele frem. Og så skal det egentlig bare pakkes i tasken her, og så har jeg også lige en ekstra taske her ved siden af, som jeg tænker, at mit tøj og Nilses tøj skal i. Men ja, her er altså, hvad der skal med i hospitalstasken. Og jeg tænkte egentlig, at jeg sådan lige ville hurtigt gennemgå det mere. Herover der har jeg sådan alle mine toiletsager, og herover har jeg sådan alt til babyen. Og så herover bagved har jeg mit tøj og undertøj og min vandrejournal. Og hvis vi starter herover med tingene til lillesøster, så har jeg altså lige fundet den her søde lille nusseklude frem. Og så har jeg fundet lidt stofbleer frem. Og så her nedenunder, så har jeg det fine babytæppe, som jeg altså selv har hæklet. Her der har jeg lige et enkelt babysvøb. Og så her nederst, der har vi simpelthen babydynen. Og ja, I kan jo se det samme print. Jeg elsker det her sommerfugleprint. Og det hele her, det er selvfølgelig blevet vasket. Så hvis vi går videre her, så har jeg lige lagt et par bleer. Og det er egentlig også bare til hjemturen, fordi på sygehuset, der har de altså bleer. Men hvis hun nu skal skiftes på vej hjem i bilen, så er det ret lige at have et par ekstra med. Og derfor har jeg også lige taget en pakke vådservietter med. Og til at pusle har jeg også fundet det her lille pusleunderlag frem. Og igen, det er kun til, hvis vi skal skifte hende undervejs hjem i bilen. Nedenunder der ligger der en toilettaske, og det er altså den, jeg tænker, at jeg skal have pakket alle mine toiletsager i. Her har jeg fundet lidt tøj frem, og der har vi altså et sæt i størrelse 50 her, og et sæt i størrelse 56 nedenunder. Og nederst ligger der sådan en lille hue og en køredragt i bomuld. Det er også i størrelse 50. Så kommer vi videre til alle mine sådan toiletsager herovre. Jeg har fundet nogle ammeindlæg frem og nogle efterfødselsbind. Igen, efterfødselsbind, det har de på sygehuset, men hvis jeg skulle få brug for nogle ekstra, så er det rart lige at have nogle med, tænker jeg. Så har jeg lige fundet en lille smule makeup frem her, og det er altså til, hvis vi nu ender med at skulle blive lidt på sygehuset i nogle dage. Det ved man jo aldrig alt efter, hvordan fødslen den ligesom kommer til at forløbe, så derfor har jeg altså bare lige pakket lidt ekstra. Og det samme gælder egentlig de toiletsager, der ligger her. Der er noget ansigtscreme, noget deo, noget tørre shampoo og balsam, micellar water, lidt vatpinde og lidt vatrondeller. Og så har jeg en hårbørste, min tandbørste, lidt tandpasta og nogle kontaktlinser. Den, der ligger her, det er en lanolinsalve, som er mega godt at bruge på brystvorterne, fordi det kommer jo til at være mega hårdt for brysterne at starte op med at amme. Og de tre ting, der ligger her, det er egentlig mest tiltænkt til selve fødslen. Næsesprayen, det er, hvis jeg skulle være meget stoppet i næsen. Jeg har været en del syg her hen over den seneste tid, så jeg blev anbefalet af min private jordmor lige at have sådan en med i fødselstasken. Så har jeg også købt lidt druesukker, og det er altså fordi, at jeg mindes ret meget, at jeg var så afkræftet under fødslen med Ellie. Og det eneste, der egentlig hjalp bare en lille smule, det var saftevand. Men der kunne jeg altså også godt lige have brugt at have sådan lidt ekstra energi med, som jeg lige hurtigt kunne tilføre min krop. Så derfor har jeg altså lige købt nogle af dem. Og en læbepomade, simpelthen fordi, at man trækker vejret så meget og så intensivt under vejerne, at det er rigtig godt lige at have en læbepomade med til at fugte læberne, fordi de bliver simpelthen så tørre. Og til fødslen er det altså også rigtig godt lige at have nogle hår eller stikker med, så man kan sætte sit lange hår op, hvis man har sådan noget ligesom mig. Og hvis jeg så lige går om på den anden side af bordet, så har jeg altså som sagt lidt tøj med til mig selv. Jeg har taget sådan en 2-3 sæt med her, og så har jeg taget nogle strømper med og nogle BH'er, som er uden bøjler i, fordi det er altså bare det, der er bedst, når man lige har født, og man venter på, at mælken den ligesom løber til. Og her har vi altså nogle bløde underbukser, som jeg tænker, der er god plads til at have et efterfødselsbind i. Og det er jo altså fordi, at man bløder ret meget oven på sådan en fødsel, så der skal altså være plads til sådan nogle kæmpe bind som dem her over. Og det sidste, der ligger herovre, det er et par hjemmesko, som også bare er rar at have med til, hvis vi ender med at skulle blive lidt på sygehuset. Så nu skal jeg egentlig bare have pakket alt det her i taskerne, og jeg tænker som sagt at pakke alt mit tøj i denne her, og så resten over i den her pusletaske. Thank you.
så er hospitalstasken simpelthen pakket. De sidste ting, der mangler, det er sådan noget som snacks og mobiltelefoner og opladere og kamera og opladere. Og der har jeg altså lavet en lille fin liste til Niels, sådan så at han får det pakket, når vejerne de kommer, og vi ved, at vi skal afsted på sygehuset inden så længe. Så det har jeg altså ikke lige pakket endnu. Men ellers så er taskerne simpelthen pakket og klar nu. En anden meget vigtig ting, som vi selvfølgelig også lige skal huske, det er autostolen, men den står altså også klar her. Den mangler lige at blive pakket i bilen, men det venter vi lige med lidt endnu. Og grunden til, at vi venter med det, er fordi, at vi faktisk på søndag rejser afsted i sommerhus. Vi tager ikke langt væk, for vi skal jo selvfølgelig lige være sådan nogenlunde i nærheden af sygehuset. Men vi tager altså 2 uger afsted i sommerhus i nærheden af Hvide Sande. Og der regner vi selvfølgelig med, at vi bare tager alt med, sådan så at vi er klar til, hvis lille søster hun kommer, og vi er nødt til at afsted på sygehuset. Men vi tænker altså at tage en anhænger med, så vi kan have alle tingene derom, fordi vi skal jo sådan have ret mange ting med i bilen. Og jeg tænker ikke, at Lærke hun synes, det ville være mega fedt at sidde indeklemt imellem 2 autostole, når lille søster hun altså ikke engang er kommet endnu. Så derfor så har vi altså ikke lige valgt at pakke denne her i bilen endnu. Men nu har jeg altså lige fundet min vandrejournal frem, fordi jeg skal afsted mod Esbjerg, hvor jeg skal til jordmor. Så det er jeg selvfølgelig lidt spændt på, men jeg tænker ikke, at jeg kommer til at vlogge det i denne her video. For jeg tror egentlig, at denne her video er ved at være lang nok i forvejen. Og planen med videoen var jo sådan set også bare, at jeg ville filme sådan de sidste forberedelser her op til fødslen af lillesøster. Og nu har jeg altså styr på alle de sådan store, vigtige ting. Jeg håber virkelig meget, at I har kunne lide at se, at jeg har gået og forberedt de her ting. Husk endelig lige at give videoen et like, og hvis ikke du allerede følger med herinde på min kanal, så vil jeg altså blive mega, mega glad og taknemmelig, hvis du vil gå ned og gøre det. Og så håber jeg jo som altid bare, at vi ses igen i min næste video.